Jonathan. Han har en mægtig bule omkring sin mule. Så ryger han op til klikken på klinikken. De får se på ham. Ned med manden, ud med tanden. Så er det sket med ham, for stakkels Jonathan. Den stakkels Jonathan. Der røg med visdomstanden, desuden på stangen på Jonathan. Tandlæger, det er min store skræk. Der kan man få et alvorligt knæk. Hammer, mejsler, tang og bor. Det er jo rakkerens sidste år. Men når man endelig er kommet hjem, kommer man dog til de fulde fem. Det er nu sjældent, det går sådan, som det gik denne her Jonathan. Ah, Jonathan, han har en visdomstand. Og han er rundt på gulvet på grund af hullet, han har i denne her tand. Det går på Jonathan, den stakkels Jonathan. Han har en mægtig bule omkring sin mule. Så ryger han op til klikken på klinikken. De får set på ham. Ned med manden, ud med tanden. Hav, så er det sket med ham. For stakkels Jonathan, den stakkels Jonathan. Der røg med visdomstanden, desuden på standen på Jonathan. Klinikken, de må se på ham. Ned med manden, ud med tanden. Hov, så er det sket med ham. For stakkels Jonathan, den stakkels Jonathan. Der røg med visdomstanden, desuden på stangen på jorden.